Hej. Hej, vi er ejerne af Union J Danmark. Og jeg hedder Annika. Og jeg hedder Lea. Ja, det her er jo som sagt vores spørgevideo, hvor I både sender spørgsmål ind til os og til Union J, som vores side jo handler om. Og ja, der var en, der spurgte, om vi kunne foreslå, at vi kunne fortælle lidt om bandet. Og du ved, introducere det til dem, der er lidt nyere måske. Og Annika har været fan af dem, siden de var 3. Hvor de dengang hed Triple J, og det var før X-Factor. Hvor det var Josh, Jamie og JJ, der var sammen. Hvor de kun sådan set lavede covers på YouTube og rejste lidt rundt til USA og lavede dem det her også. Ja, og jeg blev fan, da George kom. Og det var så i X-Factor, hvor George han faktisk stillede op som soloartist. Men hvor de så blev sat sammen i Judges Houses. Louis Walsh. Hvor de herefter fik navnet Union J. Og det gik jo rigtig godt. Hvor de endte på 4. pladsen i X-Factor. Ja. Okay. Vi har så fået nogle spørgsmål, både til os selv og til Union J. Og det første er, hvordan hørte I om Union J? Altså, hun sendte Triple J til mig. Og jeg fandt George Audition. Så. Jeg har hørt om Triple J på Twitter. Da jeg fandt deres account på en eller anden måde. Hvor jeg så hørte deres covers på YouTube, og så tænkte jeg, jamen de er fede nok, ikke? Så hvorfor ikke følge dem? Ja, som sagt, hun sendte den til mig, hvor jeg tjekkede dem lidt ud, men jeg glemte det igen. Og så jeg George Audition, og så blev han sat sammen, og så fangede jeg. Hvem er jeres yndlingsperson i hele verden? Parentes, hun er 51 cm høj. Slut parentes. Det ved jeg så ikke. Jeg har en lille kusine, som ikke er en kusine. Jo, jeg har en kusine. Min yndlingsperson, det er en musiker. Han hedder John Mayer. Er der mulighed for, at de kommer til Danmark? Det er det gyldne spørgsmål. Og det er der selvfølgelig, hvis vi får spredt budskabet om Union J her i Danmark. Og derfor synes vi, at I skulle fortælle jeres venner om vores side, og så synes godt om. Og følge vores Twitter. Og det kommer til at stå hernede. Eller heroppe. Hvad hedder det? Ja. Men altså lige nu er de i gang med, har de jo planlagt deres tur kun i UK og Ireland. Her til december og januar. Så om et års tid cirka. Vil der måske være en større lidt over for det. Ja. Så længe i hvert fald der bliver sørget for, at der bliver spredt budskabet. Altså, det er meget vigtigt, at de ved, der er fans. Og det kan de kun vide, jo flere der kommer, jo større chancer er der. Hvem er jeres favorit i bandet? Svar på. George. George, fordi at jeg fandt hans X-Factor audition, og han er sød og akavet, og han kan lide Ringenes Herre. Min favorit, det er Jamie, fordi jeg synes, han er sej, og han synger virkelig godt. Hvor gamle er I? Jeg er lige blevet 18. Og jeg er 17, men bliver 18 til september. Ja. Kender I virkelig One Direction Danmark? Det ved jeg ikke. Kender vi One Direction Danmark? Gør vi virkelig det? Kender vi One Direction Danmark? Altså, det ved jeg ikke, de stalker os. Nogle gange dukker de bare op. Altså, vi ved ikke, hvor de kommer fra. De er her bare. Og hvordan vi lærte hinanden at kende. Ja, hvordan lærte vi hinanden at kende? Det var gennem de One Direction Danmark. Okay. Vi har begge to liket deres side lige helt fra starten af. Så det har været sådan noget. Jeg snakkede ikke med dig. Nej, jeg hørte bare det var virkelig sådan, du snakkede med dem, og jeg snakkede med dem, men vi snakkede ikke med hinanden. Nej, så sådan noget. Så sagde Annika. Med Annika. Og så blev vi addet en samtale sammen, og så var det hej. Så er det bare gået opad lige siden. Ja. Næste spørgsmål. Hvad er det? Hvad er det mest random, I ved om Union J? Den er svær, men Meget jeg svær. tror, jeg vælger, at jeg ved, at Jamie kan dreje sin fødder 180 grader. Josh dræbte hans søsters guldfisk med en blyant. Jeg kunne ikke finde på noget. Og den har du endda fundet på. Ja. Er nogle af drengene i et forhold? JJ er
i et forhold, og det har han været i et stykke tid. Tror vi. Det er han. Jeg tror. Og så er der altid nogle rygter omkring Josh, fordi han nogle gange benægter det, og nogle gange siger, at han har. Og så Jamie, han har en kæreste. Han hedder Ollie. Og han er sød. Og frisør. Og George har ikke nogen, nej. Nej. Så er det næste. Ja. Hvad hedder de til efternavn? Og vi siger bare deres fulde navn, hvis I gerne vil høre det. George Paul Shelley. Det er George navn. Og altså JJ, han hedder i virkeligheden Jamie. Så det er Jamie Paul Hamblett, skal jeg mene. Og ja, Jamie William Hensley. Og Joshua Thomas John Cuthbert. Hvis vi havde et næbdyr, hvad ville vi så kalde det? Perry. Perry. Da vi læste, kiggede vi begge to på hinanden og sagde Perry. Altså det var vi ikke i tvivl om. Nogle af os. Ja, den skal vi tage. Hvad synes I om regn? Hvis der er tordner, og det regner, kan jeg godt lide regn. Det lugter godt, når det har regnet. Frisk luft. Jeg kan kun lide regn, hvis der er sol imens. Posh. Ja, det var så det. Og tusind tak, fordi I liker vores side. Det er rigtig sødt af jer. Og ja, og vi håber, I vil hjælpe med at sprede budskabet om dem. Og altså i hvert fald så er der en større mulighed for, at de kommer til Danmark. Så vi og det er noget, vi virkelig gerne vil have. Ja, og så glæder vi os også rigtig meget til, at albumet kommer ud. Og ja, igen tak, fordi I liker vores side. I er super. Og vi kan godt lide jer. Og ja, vi håber, I har det godt. For det har vi. Det har vi. Det har vi jo. Vi ses.